Hej alle sammen og velkommen til den her Roblox-video i dag. Jeg har allerede sagt, hvad vi skal lave, men i den her video, der skal vi spille Roblox. Der er jo kommet nogle Roblox-videoer ud på kanalen, og jeg synes, jeg har taget ret godt imod. Så derfor så tænkte jeg, at der skal komme flere Roblox-videoer ud på kanalen. Og hvis I er glade for, at I støtter vores kanal og subscriber og ser med, det er vi bare virkelig glade for. Og det vil jeg bare sige tak for. Og egentlig så tænker jeg også bare, at jeg vil gøre så glad, hvis I gør subscribe og like. Og man kan ikke lige se mit kamera åbenbart, eller en grund. Vi ved ikke, hvad der er galt. Det kan vi bare ikke rigtig. Men det tænker jeg er okay, så jeg tænker bare, at vi skal se at komme ind på Roblox. Og jeg har allerede faktisk fundet ud af, hvad jeg skal spille, så jeg vender lige tilbage. Okay, jeg er tilbage igen, og det som vi skal spille på Roblox er det der. Det er Squid Game, men det er sådan et preview, men det hedder bare Squid Game. Så det er Squid Game, men bare stadig på en anden måde, eller så er der skrevet stadig forkert. Ja, vi er og man kan sprinte, man kan hoppe, man kan gaver. Nå. 21. Altså jeg tror man skal være 50. 29. Man skal være 50. Nå, så kan vi lige få nogle flere end alle jer. Kan I ikke lige bare sus ind her, fordi jeg gider til. Nej. De står bare herinde og venter. Kan I ikke lige trykke på 5. serie? Jeg ved ikke, hvis jeg der er på 5. serie. Hvorfor bliver det helt rødt nu? Nå, kom så 5 mere. 2 mere. Okay, 0 mere. Teleportning. Okay, lad os se, om vi kan finde os her. Og så kan vi se, hvad vi kan gøre. Jeg kommer vel ikke til sidst, så er det. Der er jeg. 417. Jeg aner så ikke, hvad 456 er, jeg vil sige ham. Selvom jeg faktisk bedre ikke kan lide Thanos. Altså 230, men han er død i sæson 2. Ej, undskyld, hvis jeg lige spoilede det for nogle af jer. Hvis I gælder også har 2'eren. Hvis jeg overhovedet må, så skal jeg ikke. Nej, men til jer, der måske ikke vil, må ikke se Squid Game, så er det da godt, det er lavet i Roblox, fordi så kan man jo bare spille det der, og så er det ikke lige så farligt og ikke lige så uhyggeligt. Altså, det er jo i Roblox. Altså, det er jo uhyggeligt. Okay. Altså, jeg har prøvet Squid Game nogle par gange. Jeg tror ikke, jeg har prøvet det her før, faktisk. Så det skal nok blive spændende, tænker jeg. Og jeg har ikke noget lyd på, så det er jo ikke så godt, når jeg kan høre dukken taler. Eller hende der med kjolen, der står helt dumme. Okay, man kan se, at jeg står derovre. Kan I se det? Derovre. Jeg vil ikke have ham der 456. Nej, han gider hen. Du skal ikke skubbe mig. Ja, svært. Skubber du lige mig? Skal du være fej? Skal du være fej? Nej, tænk dig. Du skal ikke skubbe mig. Skal du være fej? Nej. Du skal ikke være fej. Du skubber mig ikke, hvor han er. Du bag mig. Og han er helt derovre. Det er okay, faktisk. Okay, nej, okay. Okay, det er altså, jeg har prøvet nogle andre Squid Game spil før, men jeg har nok ikke prøvet det. Okay, han prøver sikkert at skubbe mig. Men nej, du kan ikke skubbe mig. Der var ikke noget. Altså, det ville nok ikke være så nemt i virkeligheden, fordi jeg ville have været død nu, fordi jeg var ved at mit hoved. Men sådan er det heldigvis ikke i Roblox. Altså, det ville være noget sværere i virkeligheden. Fordi her skal jeg bare holde W og sprint, eller shift ind, og så løber jeg hurtigt, og så skal jeg egentlig bare slippe dem, når det bliver rødt, så det er jo egentlig meget nemt.
Du skal ikke være fej. Skubbede du lige mig? Du skal ikke være fej. Du skal. Hvad er der med mig og folk, der gerne vil skubbe dig? Nej. Okay, du kan godt nå det. Kom så. Hvorfor hæmmer jeg? Jeg ved ikke, jeg klarer det. 10. Løb. Du skal ikke skubbe mig. Nej. Okay, jeg ved ikke, hvorfor folk gerne vil skubbe mig. At fordi jeg har hørebøffer på i Squid Game, og det må man åbenbart ikke. Og der kommer monies til mig. De er alle sammen til mig. Og vi har allerede hun. Så 2,200.000 millioner kroner har vi. Så det var perfekt, fordi så kan jeg lige vælge alle de monies. Okay, og nej, jeg er bange for, hvad jeg får. Okay. Oh god. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Oh god. Den der. Nej. Nej. Stjernen. Ej, jeg er så dårlig til det her. Jeg mener det. Jeg er faktisk virkelig dårlig til det her. Hvis der er en, der er frontman eller noget, så håber jeg, han giver mig en lighter. Så der var et andet spil, hvor frontman gav mig, der var en frontman, der gav mig en lighter. Det kunne jeg meget glad for. Og så savede han mig også, så jeg ikke døde i live, og det var også perfekt. Men så døde jeg i hide and seek, så der kunne jeg ikke gøre noget. Så ja, ja, okay, det ser ud til at klare den. Altså, det skulle jeg aldrig have sagt. Det skulle jeg aldrig have sagt. Jeg ender med at dø med det her. Okay, du kan godt ikke finde paraplyen, men det ser egentlig meget nemt ud. Du skal egentlig bare op der, og så bare rundt der. Det er jo ikke lige så svært som i virkeligheden. Okay, der er en, der fik paraplyen, han klarer den. Der er så en, der fik paraplyen, han klarer den også. Og jeg tror lige, jeg var død. Trekant. Jeg vil også gerne have trekanten. Cirklen. Paraplyen. Okay, efter bare se plukkes. Det er sikkert mig, det der. Nå, trekanten og cirklen. Var jeg den eneste, der fik stjernen? Eller er det bare mig? Jeg kan ikke bare være den eneste, der fik... Jeg var den eneste, der fik stjernen. Nå, så var der åbenbart ingen, der kunne lide den dør, jeg godt kunne. Det var bare mig, der godt kunne lide den dør. Og bare ikke andre, der godt kunne lide den. Nå, hvad står der så på monies? 3 millioner. Det er mine. Og hvis vi skal slås, så løber jeg lige op bag det, ikke også? Nej, Skal man bare kæmpe til død? Godt, det går ikke. Jeg gemmer mig op bag her, hvis vi skal slås. Okay, det skal vi. Jeg aner overhovedet ikke, hvad jeg skal slås. Nå, hvor er jeg? Det ser ud til, at jeg ikke kommer herovre. Nej, jeg kommer der. Der. Ej, det var ham der hele tiden skubbede mig. Det er ham der. Ham der hele tiden skubbede mig hele tiden. Ham der. Jeg kan ikke lide ham. Og så er jeg så er jeg på hold med ham. Jeg kan ikke lide ham, han skubber mig, og så er jeg på hold med ham. 230. Okay, så løber vi. Ja, var nemt. Ja, power. Sådan der, nemt. Altså, jeg kommer til at føre. Så, nemt. Altså, hvorfor er det så nemt? Nej, det her kommer ikke til at blive nemt, tror jeg. Sådan der. Oh my god. Sådan der. Der skal lige vente. Sådan. Jeg var den første. Jeg var den første. Okay, jeg kan ikke lide det her.
skal nok ikke gøre den for høj. Skal jeg? Det klarer jeg ikke. Det gør jeg. Prøv at se, hvor mange spænder. Jeg glemte. Hej, vagt. Du skal ikke overhælde mig. Jeg går fuldstændig af mig. Jeg er god til det her. Jeg fører. Boom. Ej, jeg er helt derovre. Han er søst, ikke? Herovre. Boom. Ej, det er okay. Okay. Ja, klarer du? Hvad? Den er ikke svær, den der. Nej, han skulle have fældet den der. Det synes jeg. Han klarer den sikkert, hvis han kan finde ud af den her, som jeg kunne med sammen. Kan du? Så mis lige den sidste. Mis. Okay. Nå, han blev på fjerdepladsen, og hun bliver så på sidste pladsen, og hun kan godt nå det, hvis hun er god. Hvis hun er god til den her, så kan hun godt nå det. Ligesom jeg var. Kom så. Sorry. Altså, du kan godt. Kom så. Ja, kom så. Nej! Du kan godt. Kom så. Kom så, hvad er det hun er? Ej, det er synd. Kom så 431, kom så 431, kom så 431, kom så 431, okay. Ja. Jeg er ked af det 431, du kan bare ikke finde ud af den der. Jeg kan godt finde ud af det. Det kan du bare ikke. Men det betyder, at der er flere manis til mig. Du skulle have været død nu. Nå, jeg kommer helt sikkert til at vinde Squid Game. Det kan jeg allerede sige nu. Så kan I alle sammen ikke bare smutte hjem, og så kan vi allerede sige, at jeg allerede har vundet. Der er 3,100.000 kroner. Nej, 3,100.000 millioner. Hvis det er sådan, man siger det. Nu skal vi ikke, det er sådan, man siger den. Jeg kan bare ikke finde ud af tallet. 100.000 kan jeg godt, men lige meget. Ja, det skal vi ikke snakke om nu. Men du skulle have været død for lang tid siden. Nej, det er ikke rigtig ting. Jeg er så dårlig. Nej. Ej, jeg står der. Vent, jeg står her, men jeg står også der. Hvorfor står jeg ikke sådan ham der? Nej. Jeg blev rød. Hvad? Jeg blev rød. Jeg kommer til at dræbe ham der. Men blev han blå? Han blev blå. Jeg kommer til at dræbe dig, jeg gør. Jeg skal dræbe ham der. Jeg skal dræbe dig. Ha. Jeg kommer til at dræbe dig. Ja, nu er du bange. Ja, nu er jeg kommer til at dræbe dig. Han er færdig. Altså, hvis jeg finder en anden blå, dræber jeg ham. Men indtil videre, så dræber jeg i hvert fald ham. Og hvem er det, der smider den der blå der? Det er min kage. Er I ikke? Kan du? Nej. Okay. Der er vi. Det her. Nå, det er perfekt, så kan du lige dø, ikke også? Jeg kan ikke styre mig. Det er godt, okay. Goddag, du. Nej. Hvor så tæt på? Jeg flyver bare efter mig. Jeg ved ikke, hvad han er. Ej, det er ikke godt der. Ah. 3 minutter. Jeg har bare 5 ben. Kom nu. Come on. Jeg kommer snart til at tabe den her. Og hvorfor er det så svært? Hvorfor skal Heidi sige, at det er så svært? Kom så, Vilma. Der er ikke noget problem i det her. Du kan godt. Du kan jo sagtens. Der er ikke noget svært i det.
det. Du har bare mistet meget liv, så jeg kan dræbe dig. Nej, lad nu være. Dø nu. Jeg kan dræbe dig. Kom nu. Sådan, mand. Hvem havde ikke lige troet på den? Jeg var bange for, at jeg skulle dø der. Nå, jeg er ked af det. Ej, goddag. Hej. Ja, vi klarer den. Okay, ja. Okay, vi har klaret den. Sådan er det. Okay. Det var lidt ham der. Jeg skulle have fundet ham. Okay, jeg var faktisk bange for, at jeg ikke havde overlevet der. Men ærgerligt for ham. Jeg sagde jo, altså, I kunne bare have gået hjem, så havde jeg bare fået alle penge. Så ingen af jer været død lige nu. Jamen, altså. Nå, det var da heldigt. Nå, hvem var det så? Du dræbte du ham der, som vildt irriterende mod mig. Goddag. Okay, vi har alle tre klaret den. Okay. Ja, okay. Vi har alle sammen klaret den, sådan er det. Ja. Men så skal jeg bare lige, hvis det er drop rope, så er jeg dårlig. Prøv at se, hvor lang tid der går, for at man kan hoppe. Jeg kommer ikke til at klare drop rope. Det gør jeg ikke. Eller måske. Jeg føler ikke, man kan hoppe højt nok til det. Prøv at se. Ui! Det tror jeg ikke, man kan klare. I hvert fald ikke, når man skal over det der store hul. Okay, der var stået spændt. Nå, hvem havde lige regnet med, at jeg havde overlevet hide and seek? Jeg føler altid, at hide and seek er så svært. Men alligevel så overlevede jeg. Ja. Okay, der er 3,400.000 millioner på spil. Nej, jeg kan se det rigtigt. Der er i hvert fald 3.400.000 på spil. Ja, eller 3,400.000 millioner på spil. Hvad skal det her? Sorry. Hallo. Okay, det er mærkeligt. Hej. Så jeg gør set herovre. Okay, det er mærkeligt. Er der nogen døde? Alle dem der er døde? Det kan også herovre. Hvad der ligger i? Kan man ligge så? Det kan man da ikke gøre. Hvis man kan det, så er det mærkeligt. Okay, det kan man ikke. Men er det bare andre Squid Game player, der bare... Juhu! Ej, han overlever. Jamen, det er bare ikke sandt. Prøv at se. Han overlevede. Smukker der. Det var du godt, ikke også? Det var du godt, ikke også? Nå, der er mange penge til mig. Der. 3,600.000 millioner på spil. Nej. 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 Ja. Altså, så har den også bare kørt langsomt. Og hvis det der det er et stort hul, så går jeg nok. Okay, den går faktisk okay langsomt. Ikke alligevel. Er der nogen, der kommer til at overleve den her? Fordi jeg gør det i hvert fald ikke. Eller, det skal jeg jo ikke sige til mig selv. Hvad er det, jeg laver? Okay, jeg kommer til at overleve den. Bare rolig. Er jeg den første, der går? Nej, han er den første, der går. Okay, jeg kommer til at overleve. Tror jeg. Sådan. Ja! Okay, vi er de eneste, der overlever. Ej, nej, det kan jeg ikke. Okay, men ham der er død, så det er jeg faktisk glad for, men hvis det der er 456, så okay, det er ikke okay, 456 er død for det, tror jeg. Okay, hvordan er vi de eneste, der overlever? Det var jo så sygt nemt. Jeg ved ikke, om I aner, hvor nemt det var, men skal vi synes vente et minut, fordi det gider jeg ikke. Jeg tror lige, vi vender tilbage, når der er gået et minut. Okay, jeg ved ikke, om I ved det, men der var en af vagterne, der prøvede at gå ud og så lige hoppe. Det er ham der derovre.
Så faldt han lige ned der. Ja, okay, du er meget dårligere end jeg er. Og ham der. Han faldt lige ned i far. Nå, men der er gået et minut, og det tog godt nok lang tid. Okay, det er finalen. Nej. Hvordan er hun levende? Hvad? Hun lå deroppe i sengen lige før. Og nej, hvis vi skal kæmpe, så er det jeg er den, der har løbet. Så er den, der har løbet. Men hvordan er hun levet? Har hun brugt robot, eller har hun bare stået op af sin seng og bare ikke en spiller? Okay. Nej. Ej, stop. 3 glas. Den overlever vi aldrig. Du er sej, hvis du gør det. Du er sej, hvis du gør det. Jeg siger det bare. Du er sej. Nej. Nå. Er det sådan? Prøv lige at hoppe hen på den anden så. Jamen, jeg er bare i tvivl om det er den. Men prøv lige at hoppe ind på det forkerte glas. Ej, I kan jo hoppe på alle glasene. Nej. Der må vi være enige med jer sej. Okay. Kan jeg spectate ham og se? Okay, han falder også ned. Nå, vi var ærgerlige at dø, men altså, vi kom i finalen. Det var da også ret godt klar. Nu er det 236. Ej, det er tæt på 200. Ej. Nå, er det ham, der er den irriterende, eller bare mig? Nej, det er ikke ham, den irriterende. Hvor ham jeg spillede imod? Er han bare gået ud, eller hvad? Nå, men der er vi enige om. Jeg var sej. Okay, der var ingen, der åbenbart vandt, og til en der sikkert stod derinde. Hvis der var en rigtig spiller, så er det snud. Men vi kom i finalen. Så hvis vi skal spille mere Squid Game her på kanalen, så tænker jeg bare, at I skal smide et like og smide et like og gå også lige noget subscribe. Det vil bare gøre os så glade. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi ses i næste video. Hej hej!